Velkommen til markettimer.dk. Det er blevet småsen søndag aften den 30. I 11. og en af grundene til det er blevet småsen, det er jo at min lørdag er gået med noget helt fantastisk. Fordi øh, i går havde vi i går eftermiddags her i Viborg et arrangement, et foredrag, øh, som jeg stod for, som handlede om teknisk analyse, øh, og om hvordan man opbygger en solid investeringsforretning, og sørger for at få nogle principper på plads omkring risikostyring osv. Der var mødt 80 spørgeløsende mennesker op, øh, og, og desværre var tiden jo helt ved at løbe frem, for der var så meget, jeg havde på hjertet. Men til alle jer, der var der, vil jeg godt sige rigtig mange tak. Det var et lækkert arrangement. Dejligt at have jer. Og til dem af jer, der kommer med i køge det er den, den, 16. Æh, i, den 16. december, der vil jeg bare sige, at jeg glæder mig rigtig meget til at se jer, og håber, at I har, I har samme spørgeånd som, som dem, der var i Viborg. Det vi blandt andet var inde på øh, ved, i det her foredrag, det var noget om, hvordan vi jo starter med at kigge på markedet som helhed. Og det er jo netop det, jeg altid plejer at gøre her i mine videoer. Og det jeg har fundet frem her, ganske som altid, det er C20 Cap og det er på uge charts, og det vi kan se her, det er det, som jeg allerede for nogle uger siden skrev, at jeg kunne være lidt bekymret for, det er ikke fordi, det er gået galt endnu på nogen måde, det kan sagtens nå at vende, men som I kan se, så har vi altså, vi er ved at have dannet en potentiel triple top på uge charts. Samtidig ser vi den her trakt ned, og det der i hvert fald er sket i Norge, som vi skal til at se her lidt senere, det er jo så et markant fald. Det er ikke sket endnu i, i Danmark, men vi er altså begyndt at have sådan lidt et, et uheldigt setup her, hvor der i hvert fald sidst på ugen blev sol, solgt noget ud. Det skete jo så blandt andet på grund af alt den store hej, der har været omkring olien. Jeg tænker næsten, hvis du bare følger en lille smule med i finansnyhederne, så er det ikke undsluppet din opmærksomhed, at olien er det helt store dyr i åbenbaringen lige nu. Det er det, som alle taler om og der var OPEC-møde forleden dag, og olieprisen den ned nedad. Det er der alle mulige spekulationer om, hvorfor, men, og det skal jeg egentlig ikke kloge så meget i, hvorfor det sker. Men jeg kan bare se, at i hvert fald når vi, når vi kigger på det norske indeks som lidt, så har det gjort ondt i Norge, fordi det er så øh, tungt, tungt eksponeret i olie. Vi har en oliepris, der bliver ved med at falde, og det har mange implikationer. Det har det jo blandt andet for dem, der producerer olien. Det har en, en negativ effekt for alle dem, der lever af olien, og så har det en positiv effekt på alle dem, som har olie som en, en høj udgift. Og det skal man selvfølgelig have med, sådan rent makroøkonomisk, når man sidder og planlægger sine investeringer, for der kan man godt sidde og sortere lidt efter og sige, har jeg for eksempel nogle meget industritunge eller undskyld, transporttunge øh, industrier, øh, som jeg investerer i, har jeg nogen, som har en, en meget stor udgiftspost i olie, jamen så kunne det godt være, at man skulle til at kigge lidt på, hvordan de jo er dækket af over for olien, øh, især hvis man er på lidt længere sigt, og siger, øh, her har vi så altså nogen, der pludselig kan skære, markant i deres omkostninger, fordi olien den brager nedad. Så er der selvfølgelig alle mulige helt andre implikationer, som, som ikke egentlig har så meget med vores investeringer at gøre, men blandt andet kan jeg jo se, når jeg kigger på øh Regeringens, den nuværende danske regerings budgetter, at de, den her blandt andet togfond, men også adskillige andre ting i budgettet, er bundet ret hårdt op på en oliepris, jeg mener, den ligger i omegn af 100 eller 110 dollars per tyne. Og der må vi jo bare sige, der er et stykke opad, så på et eller andet tidspunkt, så kommer der til at mangle nogle penge i statskassen. Og der er rigtig mange ting, man kan blande olien ind i. Det er så blandt andet også gået ud over min Vestas aktie, den skal vi lige have kigget lidt på nu her. Øh, den klarede sig altså rigtig godt, den stod bare stille og rolig dag for dag og tykkede sig opad. Øh, men lige pludselig gik det op for folk, at når olien den falder så meget som den gør, så er det lige pludselig mindre lukrativt at sætte en vindmølle op, fordi at så bliver vindenergien alt andet lige forholdsmæssigt dyrere øh, end olieenergien. Og øh, det må jeg indrømme helt ærligt, øh, den øh, konstellation mellem olie og vind havde jeg, havde jeg ikke været skarp nok på, øh, og det er heller ikke sikkert, at jeg havde noget at, at reagere på den ellers. Men øh, nu, jeg skal nok lige vise jer chartet for, for Vestas her om lidt, øh, den ryger formentlig igen mit stop loss øh, her en af dagen med mindre der sker noget helt dramatisk, og så bliver den selvfølgelig solgt ud. Men lad os først kigge på det her danske indeks. Vi har som sagt øh, indekset her, det har været nede og, og vende, det har arbejdet sig op igen, og vi ligger lige nu omkring, lige under de der 825 stykker, som er et ret markant punkt. Jeg sagde i min sidste video, øh, det vil have været et par uger siden, fordi jeg lige røg i lidt dårlig stemme osv., der sagde jeg, at jeg altså godt ville se det niveau heroppe brudt med temmelig god styrke, før jeg ligesom troede på, at nu havde vi et, et sådan for alvor, et bull-scenario fremover. Så det er altså ikke sket endnu. Jeg har en enkelt aktie i danske. det danske marked, og en enkelt aktie i det norske, og det er det lige nu. Jeg er relativt lidt eksponeret. Det vi kan se i indikatorerne hernede, er at vores DMI-stochastics vores DMI er altså oppe i overkøb-niveau, og er også begyndt at tippe nedad. De sidste gange det er sket, Øh, er det sket med forholdsvis store buller og brag. Øh, nu må vi se, om det bliver helt så slemt den her gang. <coughs> Hvis vi lige kigger på de underliggende, så har vi vores FH-indeks, og for, nu finder vi lige Danmark, den ligger der. Øh, der har vi altså den sidste top, den lå her tilbage den 19.9. Og, og det vil sige, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 uger siden. Det er ikke sådan helt nok i teorien til at kunne se en vending, så det kan sagtens være, at, at der kan blive lidt rumsterende der. Men jeg har altså først set omkring den 9.-10.-11. uge, at, at den kan vende for alvor. Og det kunne være nu, det sker. Som jeg nævnte sidste gang, så når vi, når vi øh, nærmer os de her 13 uger, den her kvartalsbølge, så begynder folk at lede efter undskyldninger for at sælge. De begynder at sige, ah, nu har det også kørt op lidt for længe. jeg videre, om vi ikke skulle begynde at rep lidt. Og, og, især, hvis der begynder at komme dårlige nyheder. Og jeg vil lige være se, der er ikke ligefrem nogen regnskaber, der er i horisonten, hvor jeg sådan sidder og tænker, at det her det kommer af for alvor til at kunne løfte aktierne. Så øh, lige nu, tror jeg, at øh, fokuset vil være på olien, og øh, som vi snakkede om da, også på, på foredraget der øh, i går lørdag i Viborg, øh, så er der jo Lars Svensen fra Millionærklubben, som, som har øh, det her ganske rigtige udsagn med, at aktiemarkedet har et meget smalt fokus. Det er ligesom om, der kan kun kan være fokus på én ting ad gangen, og lige nu er det olien og olien er på vej nedad. Så øh, det, det kunne være øh, det der vælter læsset, det kan også være det, hvis jeg skal være helt ærlig, så på lang sigt, så den lave olie som vi ser, er jo en en genial kickstarter for verdensøkonomien. Altså, der er ingen tvivl om, at en olie på 130 eller 140 eller 150 dollars, det er sådan et virkelig, virkelig hæftigt låg oven på verdensøkonomien. Det at få olien ned i en 60 dollars, det svarer jo til en 3-4-5 quantitative easings fra, fra en eller anden centralbank et sted. Så øh, nu må vi se, men på kort sigt kan det godt være at gøre investorerne nervøse, fordi de ikke lige har set det her komme, og så kommer der alle mulige skæve udsving. Men som sagt, vi er ved at være 10 uger henne øh, siden sidste kvartalsbølge, og øh, der kunne altså godt være en uge eller to øh, med lidt spræl i øh, opad for det, for det danske marked. Men nu, nu får vi se, hvad der kommer til at ske. Jeg er lidt nervøs, må jeg nok indrømme. hos for Danmark, det er ligesom om, den kan ikke rigtig kravle over de her magiske 50. Den ligger hernede og øffer lidt. Og, øh, og hvis vi kigger på, på vores øh, den korte, det korte hos for, for Danmark, øh, så ser vi altså, at vi var lige over var lige under 70 øh, procent af aktierne, der kunne holde sig over deres eget 50-dages glidende gennemsnit. Og den er altså vendt nedad nu her, og, og ser ikke sådan ud, som om den, den for alvor vil til at sprælle opad. Så den her sammenhold med fh indekset øh, det lange hos, og grafen, hvor det er sådan, at vi er ved at banke hovedet mod den her tidligere modstand. Det gør jeg altså, at selvom vi så skulle få arbejdet os op over den her modstand øh, heroppe et sted, jamen så ville vi være ved at nærme os den her øh, magiske kvartalsbølgetop, hvor vi så i hvert fald ville skulle smutte ned igen, inden vi så for alvor skulle videre op. Så lige nu er jeg sådan lidt. Jeg vil ikke sige, at jeg er pessimistisk, og jeg går ikke og forventer et, et, et stort krak. Men jeg kan bare se, der er salgstryk ovenpå, øh, ovenpå på markedet. Der sidder altså nogle folk på låget lige nu, og vil ikke rigtig øh, øh, lade markedet komme kom videre opad. Det var sådan lige ganske kort det danske marked. <tryk> Hvis vi tager det norske, fjerner vi lige lidt af al spaghettien hernede, sådan der, øh, på ugechart, øh, så har vi jo lige præcis det, jeg snakkede om før, Norge ups vi tager lidt den rigtig indikator sådan der. eller rigtig rigtige tegneredskab så har vi altså Norge her som er begyndt at lave lavere toppe og også lavere bunde det vil sige at de er fuldt gang med at fuldføre øh, den her øh, megafon omvendt, eller den her tragtformation øh, som som jeg har snakket om i de andre videoer om den skal helt ned til bunden, det er svært at sige, men skatten det, så er der, der i hvert fald 10% mere nedad. Som vi kan se, så er vores dmi oscillator den er godt og grundig i minus hernede, og vi har også vores Stochastics, der er på vej nedad på ugebasis. Så alt det, det tegner egentlig ikke særlig rart for det norske marked, og min kære gensidige aktie, som ligger og søber lidt i den sum deroppe. Vi kan også se det i vores FH-indeks, hvor den lige kom op i 0,9% over sådan gennemsnitlig over, over 50-dags glidende gennemsnit, og nu er den altså så bare på vej sydover med stor hastighed. Kigger vi på hosindekset for Norge, jamen så bør det ikke kunne overraske, at den også er begyndt at vende nedad. Vi har 40% af aktierne, der kan holde sig over 120-dags glidende gennemsnit, og Øh, vi har ja, lige omkring 40 også, der kan holde sig over det 50-dages glidende gennemsnit, men fortsætter udviklingen nu af de næste par dage, så kommer den her til at synke rigtig, rigtig dybt ned. Så alt i alt, så burde det ikke kunne overraske, at indikatorerne for det norske indeks ser ud, som de gør her som jeg snakkede om på foredraget her i går, så er det fint nok at bruge indikatorer, men man skal også vide, hvorfor de bliver, hvordan de bliver regnet ud, og hvorfor de reagerer, som de gør. Og derfor så burde vi kunne se på chartet for Norge her, og så i store træk regne ud, hvad det var, vi kom til at se i vores FH-indeks og i vores, øh, og i vores HOS-indeks. Så det burde ikke overraske det store, at vi her er ved at have en rimelig veletableret nedadgående trend. Så er der Sverige. Den opfører sig øh, noget anderledes, må man nok ærligt sige. Det, øh, den er jo bare blevet ved med at skyde op mod nye højder. De var jo i den situation, som mere eller mindre som Danmark øh, er i lige nu. De var i gang med at etablere det her, øh, den her megafonformation her, og øh, den skyder de så bare videre op igen. Og det lige nu, er de i, i overkøbt, og, og det kunne godt være diskuteret nedad, men selvom de så skal til at nedad, så er der altså kommet lidt luft. Det vil sige, at de kan falde helt ned til omkring 14-20 stykker. Altså det, vil, det vil sige, at de kan smide en, en, en 40 point faktisk. Øh, omkring 2-3 procent, før de kommer herned til, til et støtteniveau, øh, hvor de så kan arbejde sig videre op fra. Så, øh, så det ser faktisk. Umiddelbart okay ud for Sverige, men jeg kunne bare også forestille mig, at nu skal der til at ned og testes lidt, fordi vi har så taget et, et, et på hvad? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uger, der er vi gået ned fra et niveau omkring de her 1240, og så er vi rådet op i 1460, det er altså 220 point øh, Sverige de lige har rykket på, på 7 uger nu her. Det må man sige, det er tem temmelig godt. Det, det er ikke tit. Det ses. Og derfor så kunne jeg godt tro, at vi skulle have en, en lille hvile sådan, i, i det svenske marked generelt. Men hvis vi lige prøver at kigge på den, så har vi fh indekset her. Den er ved at være højt over. Jeg ved ikke, om man kan sige, at vi er ved at kunne se en vending. Det, det kan vi egentlig ikke nødvendigvis. Den seneste top, alt efter hvad vi, hvad vi siger, at toppen har været, jamen, så er det her omkring den 5. eller 12. i 9. Det vil sige, at det er ved at være 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 uger siden. Det vil sige, at vi nærmer os altså med et skridt den her kvartalsbølge, som måske kunne give en uge eller to mere, hvor der var lidt stigning i det svenske marked, men så er vi nok også på vej over i en eller anden lille det er ikke engang sikkert, at vi skal kalde det en korrektion. Korrektion er så moderne et ord at bruge, hver gang det bare går en nedad. Men vi skal bare være klar over, at at, at markedet arbejder jo lidt ligesom et, et menneske, der trækker vejret. Og har man først øh, øh, trukket vejret ind et stykke tid, jamen, så skal det altså også pustes ud, og det er lidt det, der sker i markedet. Der kan vi ikke bare fortsætte i en, i en lige streg opad men derfor behøves vi ikke kalde det en korrektion. Det kan sagtens være en sidevandsbevægelse, det kan være nogle ganske få procent, vi skal ned af. Men i hvert fald så er Sverige ved at have, have brudt op igen det her negative mønster, som vi ser i Norge og, og i Danmark. Der er den altså ved at have brudt godt op over det her modstandsniveau, og er ved at, at etablere et eller andet billede af en, en mulig fortsat trend, som jeg også var inde på, da det hele det, det styrte blødte hernede så var det absolut en korrektion der var forventet men jeg synes også ret hurtigt at vi kunne aflæse ind i den korrektion at det blev nok ikke den der øh, fuldstændig styrt blødning øh, i, i markedet hvor, hvor alt bare falder sammen når vi ser 30-50% 40 50 forsvinde ud i det blå det begyndte der ret hurtigt at være tegn på at, at der begynder at indfinde sig køber igen også fordi der har været nogle fornuftige regnskaber med virksomheder der faktisk tjener penge og, og begynder at have, have styr på stumperne så lad os prøve at se, hvor slemt det går. Det kunne være dejligt, hvis vi lige kunne have et års tid med bulltrend mere. Men lige pt, den kvartalsbølge, som jeg ser, der sådan er ved at nå en top nu her, der tror jeg altså ikke, at der er sådan er mange uger tilbage i den. Måske en uge eller to for Sveriges vedkommende, så tror jeg, at vi skal til at, at lige se, at vi skal have trukket vejret. Hosindekset for Sverige, Jamen, den er altså rigtig flot. Den fortsætter op at vi har næsten 70 procent af de svenske aktier, der kan holde sig over deres eget 120-dages glidende gennemsnit. Og øh, når vi ser på, på den korte på, på 50'eren, så er det også der noget, der fortæller mig, at vi skal nok lige til at have taget lidt luft ind, fordi vi er så over på, at 80 af aktierne de ligger over deres eget 50-dages glidende gennemsnit. Øh, og hvis vi ser sådan fra tidligere niveauer, hvor det har været sket, så er det sådan et, sted, et klassisk sted, hvor Sverige tit lige trækker lidt luft. Øh. Så det nordiske marked det er faktisk, øh, vil nok sige på en sjælden måde, meget spredt. Det danske marked er ikke helt sikker på, hvad det vil. Det er ved at nærme sig toppen. Det norske marked, det buller nedad, og det svenske, det buller opad. Og det er altså ikke ret tit, at vi ser for eksempel et svensk og et norsk marked, hvor det svenske marked, det, det lige hammer 5% på, samtidig med, at det norske, det skal have 10% af. Der skal noget ret specielt til i verdensøkonomien, øh, og, og, noget, der, hvor, hvor, hvor der virkelig sætter tur på forskellen mellem de to lande. Og den helt store forskel her er jo netop øh, ikke bare olieforekomster, men også at Norge er så ufattelig hårdt bundet op på hele deres olieindustri. Alle de de omkringliggende industrier er på den ene eller den anden måde, rigtig mange af dem, bundet ind i olieindustrien. Og når så der sker et kollaps i olieprisen, øh, er så får aktiemarkedet smæk. Så det er grunden til det, ellers så ser vi altså ikke øh, ofte så store divergenser som det her. Vi hopper lige hurtigt videre, bare lige til det amerikanske S&P 500, øh, laver egentlig meget samme version, som, som man kan sige, Sverige gøre, eller i hvert fald bryder op igennem det her modstandsområde, så de har, øh, kan man sige, her, der, der var vi begyndt at lave en faldende bund, og det var jo så spændende, om vi skulle til at have en faldende top også, øh, men det laver en virkelig flot vendingskantel her. Øh, igen, så ser vi ligesom i Sverige, at vi har på ugebasis en demi-stokastik, der begynder at vende, og igen, som jeg har været, som jeg har nævnt tidligere, jamen de gange, hvor det ligesom er, er, hvor, hvor, vi har været deroppe, hvor vi begynder at vende nedad, jamen der kommer vi som regel til en eller anden periode, enten med et fald, eller en eller anden form for sideværdsbevægelse. Der er nogle, nogle, for eksempel her tilbage i november, december sidste år, hvor vi rent faktisk fik en vending heroppe fra, og hvor øh, det absolut ikke kunne ses i kursen. Men det er der, hvor det er vigtigt at holde sin stop loss, sin trailing stop loss på, og sige, at hvis kursen ikke vender, jamen, så sælger jeg bare ikke ud. Nu er det her så på et helt indeks, Det er ETF'en på, på, på SP 500 den her. Øh, men det ser altså ud til, at det amerikanske marked godt lige kunne tage sig lidt en hviler eller en lille nedtur ned imod et, et støtteområde hernede. Jeg synes også, at vi så det lige nu. Havde de øh, Thanksgiving, var det vist nu her i torsdags, hvor der var helt lukket, og så havde de en halv lukket dag fredag. Og det er nåede at se fredag, det var i hvert fald, at det sluttede af med noget et fald. Det er dejligt, når man sidder på en day trade der og har hoppet på, fordi der gav den en fantastisk short signal, hvor man så lige kunne hente en, en, en flok rigtig gode point og slutte ugen af med der, til dem af der sidder og handler i noget, i noget S&P 500 eller noget DAO på, på intraday basis. Så var der gode muligheder der i fredags. Godt, hvis vi lige kigger på øh, de underliggende her for USA, så har vi S&P 500, det taler lidt sit eget tydelige sprog. Den har altså været oppe i det højeste niveau, som i hvert fald lige er, er det, vi har det sidste års tid inden for det her chart, og det er altså et niveau, hvor vi nok må indrømme, at der er gode sandsynligheder for, at den skal til at vende. Øh, sidste gang, vi havde en vending, det var den 5. i 9. 12 uger siden, <coughs> og. Øh, det, det må vi sige, det indikerer, at vi er meget, meget tæt på en kvartals top her i det amerikanske. Det, der selvfølgelig også er interessant, så det, det er så at se, hvor, hvor lang er der til den næste teoretiske bund. Og det har vi jo så her omkring den 10. i 10. der havde vi sidste bund, og det er så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uger siden. Så i teorien har vi altså 6 uger med en fumle af i en eller anden grad, eller gå en sidevært. For vi skal også huske, hvis markedet går sideværts, så har vi jo stadigvæk alle de glidende gennemsnit. skal vi lige huske på, sådan en momentumindikator, det her. Hvis vi har haft et marked, der stiger øh, sådan her, øh, og det pludselig går sidelæns, så det der jo sker med et glidende gennemsnit, nu er det lidt svært lige at, og, og, men, men det... Øh, det var forkert tegnet det her, det følger stille og roligt med op, sådan her. Og det vil sige, at når markedet går sidelæns, så begynder det glidende gennemsnit i år at indhente kursen. Og det, som jeg måler på den her måler, det er jo afstanden mellem gennemsnitsaktien og dets eget 50-dages glidende gennemsnit. Så bare fordi den her falder, så behøves det ikke at betyde, at markedet er faldet. Så kan det egentlig betyde, at markedet bare er gået sideværds, og så alle de her glidende gennemsnit, de begynder jo stille og roligt at, at, nærme sig. Hvis den her den går sidelæns i uendelighed, så til sidst så kører det det glidende gennemsnit jo bare fuldstændig simultant ovenpå her. Så det skal vi huske, de her momentumindikatorer, at bare fordi de begynder at falde, så er det ikke nødvendigvis ens betydende med, at markedet falder, så kan det rent faktisk betyde, at markedet bare går sidværds. Så det kan altså godt være, at vi har sådan en, en 4-5-6 uger i vente, der, hvor det falder en smule og går lidt så osv., men det behøver sikkert ikke at være sådan et, et totalt drop i markedet. Hvis vi kigger på HOS-indekset for øh, USA... Så har vi den her. Øh, den ligger altså også rigtig, rigtig flot USA. Vi ligger 3 ud af 4 amerikanske S&P 500-aktier. De kan holde sig over deres eget 120-dages glidende gennemsnit. Det er super flot. Øh, der kunne godt komme et hug nedad herfra, men, men, men de klarer det altså godt derovre. Og... Øh, på, på den korte her, den antyder også, at vi skal til at have en en hvilepause her. Der har vi altså 85-80% af, af de amerikanske aktier, der har ligget over deres eget 50 dages gennemsnit. Når vi snakkes ved om og, og en uges tid eller noget af den stil, så vil vi formentlig have set et, et lille dyk her. Så lige til nogle af de aktier, som, øh, som jeg går rundt og, og, og har, har i min portefølje. Øh, vi har jo blandt andet gensidig forsikring her. Den har bare overhovedet ikke klaret sig, ligesom jeg havde håbet på øh, indtil videre. Den har ikke brudt stop-loss. Det, som jeg jo kiggede på øh, sidst, det var egentlig, at øh, jeg kunne godt se, at der var den her nedadgående trendlinje, men jeg synes også, at den klarede sig rigtig flot opad, og den steg lige nogle dage, men nu er den altså faldet tilbage, sammen med øh, det norske marked generelt. Det har faktisk gået ned og brudt sit eget. 200-dages glidende gennemsnit, og der kan man sige at normalt, så siger jeg, at jeg jo, at jeg køber ikke aktier, der ligger under sit eget 200-dages glidende gennemsnit. Det behøves ikke nødvendigvis at betyde, at jeg automatisk sælger dem, blot de bryder under. Men jeg har et stop-loss, der ligger hernede lige omkring de 119. Øhm, og det har jeg blandt andet lagt på grund af min ATR stop-loss. Til dem af der sidder og, og tænker, hvad det hele betyder, ATR. Så er det altså Average True Range. Det var noget, jeg var inde på i går i øh, på foredraget. Jeg kommer ind på det igen i køben. Øh, men jeg har også en video, der ligger på YouTube, der hedder Stop-loss med ATR, tror jeg, den hedder. Og den kan I prøve at søge på inde på, inde på min YouTube-kanal. Men det er, hvor man sætter sit stop-loss øh, man bestemmer afstanden mellem købskurs og stop-loss alt efter, hvor volatil aktien er. Så er den meget volatil, så ryger stop-loss længere ned. Er den meget lidt volatil, som her, så er stop-loss ikke ret langt væk fra kursen. Øhm, men øh, det var vi inde på, hvorfor. Til de skarpe er jeg så lige kunne se, at mine indikatorer ikke ser ud helt, som de plejer. Øhm, det, har flere årsager, det er både fordi, jeg vil at prøve at få simpelt en lille smule, og så er det fordi, jeg snakkede mere om i går på foredraget, at jeg vil prøve at... Jeg har fået mange forspørgseler på nogle af de indikatorer, jeg bruger, hvor jeg har sagt, øh, hvor pokker finder vi dem henne? Vi kan ikke finde dem i vores, øh, vores grafpakker. Og øh, det har selvfølgelig været lidt utilfredsstillende for mig, at jeg ikke lige helt har kunne henvise til steder, hvor jeg kunne finde dem, fordi nogle af dem har jeg siddet og brygget selv i metastok, hvor man kan altså sådan noget. Så derfor så har jeg altså lige nu. En, det der hedder en DMI Stochastics, men der kan I også bruge en ganske almindelig Stochastics, der fortæller noget om cyklerne i markedet, og så har jeg min Money Flow Index her, som fortæller noget omkring, øh, hvad hedder det, øh, det er sådan set en RSI, men hvor man ganger med volumen, så der har vi sådan en, en volumenindikator her, der fortæller noget om, flyder der penge ind øh, i aktierne eller ud af aktierne, øh, og så har vi her øverst, noget, der faktisk øh, svarer til en øh, MACD, øh, et MACD-histogram, øh, som vi gerne vil se ligge i plus heroppe, for at vi for alvor er, er glade for en aktie. Øhm, så der skal nok lige komme lidt mere omkring det her men det, det er primært ud fra at når jeg nu laver videoerne og rigtig mange af jer sidder og kigger dem men ikke ret mange af jer har stock som jeg bruger så vil jeg prøve at lave indikatoren sådan at I faktisk kan efterligne setupet så godt som muligt øh, på, jeres, på jeres forskellige øh, platforme så lige nu der ser det altså lidt skidt ud, må jeg nok sige, for gensidige. Den kunne sagtens ruge igennem sit stop-loss her mandag. Og så er jeg jo ude af det game. Så må vi bare sige, at så, så vi var inde i en, en handel, hvor, hvor vi kunne sige, at jeg vurderede, at der var, der var gode odds for den. Men, men den har altså vendt rundt, og så har den fulgt det generelle marked nedad. Hvis vi kigger på Vestas, nu kan vi lige fjerne Bollinger, som jeg har lagt på. Der. Øh, jamen, så ser vi det samme. Øh, den, er altså, øh, den, det er, den er hårdt såret. Den har stået stille og roligt. Det har bare været en fornøjelse at sidde og se dag for dag. Den er bare tykket sig op ad, stille og roligt. Volumen har stille og roligt været stigende. Vores øh, DMI har været oppe, men den er så rent hen og blevet overkøbt og er selvfølgelig fuldt med ned nu her, hvor Vestas også ryger nedad. Den ligger altså lige nu og støtter sig på 50 og 200 af gennemsnit, og jeg har mit stop-loss liggende sådan lige hernede, jeg, hedder, jeg tror det hedder 214 eller 215, jeg har mit stop-loss liggende i, og bliver den brudt, jamen så er jeg selvfølgelig ude, og så er jeg faktisk, hvis gentidigt, at Vestas ryger ud, så er jeg pt. i 100% kontant. Det var de to kandidater, som jeg har hvis I kan huske fra tidligere videoer, så har jeg netop nævnt, at den type marked, som vi er inde i lige nu, sådan et potentielt topmarked, hvor der kommer nogle ordentlige rykker op og ned, der kan man altså godt, der skal man passe på, fordi man meget nemt bliver fanget i sådan nogle kraftige sving op og ned på en 10-15%, procent. Både i aktier og i hele heleindex. Øhm, og det er lidt det, som vi har set her. Jeg har helst ikke ville sidde helt uden aktier i porteføljen, hvis markedet bare skulle til at opad. Så jeg har fundet en eller anden middelbalance, hvor jeg ikke var specielt hårdt eksponeret i markedet. Øhm, men øh, Sådan hvis det skulle nedad, men hvor jeg stadigvæk har haft et et, et lille stake med inden, hvis øh, det hele bare, bare skulle til at opad. Øh, så har jeg ikke siddet og, og været helt bare i porteføljen jeg har smidt et par procent af af min, af min års øh, af mit års afkast på på det der er sket nu her de sidste par dage. Så det er ikke fordi det er noget der der sådan er, er voldsomt. Det er et, et ganske ganske fornuftigt år, som vi har kørt alligevel ind til nu. Godt. Det var lige de to, som jeg har, så har jeg fået et par forespørgseler, Jeg har fået på Bavarian. Og øh, den er lidt svær Bavarian, fordi den øh, den har lavet det her gap, men det er dog ved at være nogle uger siden, den har gjort det, og der er helt klart en tendens til, at vi ligger i sådan et, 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 spænd her, hvor investorerne lige skal til at finde ud af, hvad er det nye hverdag i den her aktie? Hvad er en ny færre pris? Og det vi kan se lige pt, det er, at vi har altså en DMI Stochastics, der begynder at pege opad, og så har vi en et money flow index, som, som er ved at være lavet, og som muligvis, hvis det sådan begynder at bryde opad, faktisk kunne være positivt. Men det jeg godt vil se, det er, at de her indikatorer bevæger sig opad, så de viser styrke. Vi vil gerne se vores trendindikator heroppe være positiv, og så vil jeg altså helt klart se et brud, på den her 191,5 fordi ellers så er vi altså øh, op der var også nogle af jer der kunne trække en der havde 193 eller 194 men den skal op imod det her 200 niveau med god styrke øh, fordi ellers så risikerer man bare at komme til at lægge cykle øh, ind og ud mellem de her to linjer der vil jeg godt kunne se at der sker et, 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 et ganske interessant brud ud af før at jeg vil være inde i den Men var jeg inde i aktien Så vil jeg på ingen måde overveje at sælge den pt øhm, Man kan sige at Den har taget det luft Den skule hvor indikatorerne lige har fået lov til at komme ned Og sige nu er vi klar til at, at sprætte op af igen Det er ikke engang fordi den er langt nede Nu her den er i, den er i omkring 40 Og man kan sige at Vendingerne de sker tit lidt længere nede Omkring de, de 20-30 stykker men, øh, men det er dog en, en aktie som egentlig sjældent når dernede øh, Og hvis vi sådan kigger på hvornår vendingerne de plejer at ske, jamen så har vi altså et niveau her, hvor vi sagtens kunne forestille os, at der kom en vending i, i vores Money Flow Index her. Så det, øh, det er det første, jeg godt vil se, det er, at jeg vil godt se den her volumen, den begynder at, at pege opad. En forespørgsel mere, jeg fik, det var Yahoo, øh, som jo fik et stort fald, så øh, lavede den vending virkelig flot med et candle hernede, hvor vi også kunne se, jeg er ikke sikkert, at man fangede den lige her, men vi havde altså den lange trendindikator i plus, og så havde vi en øh, en vending, der kom øh, hernede fra, brød op igen øh, på volumen, samtidig med, at vi fik vendingen øh, her i vores cycle-indikator, øh, vores, cycle indicator, vores øh, stochastics, og da vi fik dem her samtidig, det var så lidt alt efter, hvor man godt ville ind i den her, det kunne være, at man gik ind i den lige på stregen her, det kunne også være, at man sagde, at jeg vil faktisk godt se, at den lige bryder det her potentielle øh, bull flag her op igennem, og det gjorde den så, må man sige, med man er og bare fortsat opad. af. Nu er spørgsmålet selvfølgelig, hvad så nu? Øh, jamen, jeg kan ikke se en. Der er ikke sket en voldsom forringelse af, af volumenflådet i den her. Øh, der er ikke, den, den, den er faldet godt ned i vores DMI Stochastic, så den har fået tid til at trække luft, og nu har den lige kørt sidelæns. Sad jeg inde med den her aktie, så ville jeg beholde den, fordi jeg kunne sagtens se, at der kom noget optur i den her. Sidder jeg og overvejer den og, og købe den, jamen så skal man selvfølgelig tænke på, at den har været igen med et, et virkelig seriøst run hernede fra lige omkring 35% op til 51%. Det er jo, det er jo nærmest, det er noget, der, der nærmer sig en 40-50% den lige har lavet her. Det er jo vanvittigt flot, det den har lavet. Jeg tror faktisk ikke lige pt, at den kommer til at falde voldsomt tilbage. Men skulle den gøre det, så kan man selvfølgelig overveje, hvor skulle den så tilbage til. Og der er altså pænt langt ned til nærmeste sådan logiske støtteområde. Så jeg vil være lidt, jeg vil være lidt nervøs med at sige, hvor skulle den, hvor skulle den falde ned til. Men man kunne godt gå ind lige pt i den og så sige, at jeg hugger til den nu, for jeg tror, at den skal videre opad, men så ligger et stop loss inde, der hedder faktisk, at så snart den ville bryde under niveauet her, jamen så var den faktisk i gang med at, stille og roligt lave en top og bryde ned og lave en, lille ny bund, og så siger man, bryder den ud af her, så sælger den med det samme, og ser om den kommer ned og finder et eller andet nyt støtteniveau, hvor den så vender opad. Men det har jeg nogle gange gjort ved dem, hvor jeg har tænkt, det skal simpelthen være lovligt, Det skal ikke rende frem igen, den her. Øh, og så er jeg gået ind her og sagt for eksempel i 51, og så har sagt, jeg bryder den bare lige ned under 50, jamen så er casen slut for mig. Øh, og, og, så venter jeg lige og ser, om den skal længere ned, så prøver jeg at fange den øh, længere nede i stedet for. Det var markedet i dag. I får ikke ret meget mere. Det er tid til, at jeg skal til at holde weekend. Der er en halv times weekend nu her, jeg lige kan få lov at holde, inden jeg skal i seng og tidligere sted i morgen. Så øh, det var en ganske hurtig tur rundt om i, i markedet, som jeg sagde til at starte med. Tusind tak til alle jer, dem af jer, der mødte op i Viborg i går. Det var virkelig, virkelig fedt at se, at der er så stor interesse for at lære nogle af de her principper. Og jeg kan fornemme på jeres kommentar, at der også var mange af jer, der følte, at de fik rigtig meget med derfra. Ja, til dem af der kommer i køden den 16. Jeg glæder mig super meget til at se, at der er ikke er farligt mange pladser tilbage. Det begynder altså at rykke godt til nu her. Så står I og, og overvejer at skulle med i køen, så skal I nok til at overveje at kigge på det inden alt for længe. Så, men indtil næste gang, så ved I, hvor I kan finde mig. På Facebook, på mail osv. Pas godt på jeres penge. Vi snakkes ved.